ejeren, som Jonas har givet mig, eller vender lige tilbage. Jonas har givet mig en challenge på hans livestream. Så her kan I lige se momentet. Skal jeg tage et bolsje af noget af det sureste slik i verden? Super. Ja, kan du filme det på din kanal, så kan jeg se det på din kanal efter den her livestream slutter. Wait, hvorfor er kameraet slutter i dag nu? Okay. Folk, de er så sure. Okay. Okay. Det er de. Okay. Okay. Der står også på indpakningen. Så spiser inde flere end en. Er din tunge bløde? Igen. Jeg forstår. Nu smager det bare godt. Nå, tak fordi I så med. Vi ses.